Så er vi nået til 6. kapitel, som hedder To store bjørne. Så en dag sagde far, at nu blev det forår. I de store skove, hvor sneen begyndte at tø. Store klatter sne faldt ned fra grenene og lavede fordybninger i den bløde sne under neden. Ved middagstid glitrede og blinkede alle de store istapper langs tagskæget, og klare vanddråber derede i spidsen af dem. Far sagde, at han måtte til byen og sælge alle de sken, han havde samlet i vinterens løb. En aften lavede han et stort bund af dem. Der var så mange sken, at bundet blev næsten lige så stort som far, selvom det var bundet meget stramt sammen. En morgen ganske tidligt spændte far bundet på ryggen og gik af afsted mod byen. Der var så mange sken at bære, at han ikke kunne have sin bøsse med. Mor var ked af det, men far sagde, at hvis han startede ved solopgang og gik så hurtigt, han kunne hele dagen, kunne han godt nå at være hjemme, inden det blev mørkt. Det nærmeste by lå langt borte. Laura og Mary havde aldrig set en by. De havde aldrig set en butik. De havde aldrig set så meget som to huse ligge ved siden af hinanden. Men de vidste, at der var mange huse i en by, og der var en butik fuld af godt og bomuldstøj, og alle mulige andre spændende ting, krudt og kugler og salt og topsukker. De vidste, at far ville bytte sine skæbne smukke ting fra byen, og de tænkte hele dagen på de gaver, han ville have med til dem. Da solen hang lavt over trætoppene, og det ikke dryppede fra istapperne mere, begyndte de at spejde i efter far. Solen gled ned bag træerne, skoven blev mørk, og far kom ikke. Mor lavede aftensmad og bord men han kom ikke. Det var på tide at gøre aftenarbejdet ude, men han kom stadig ikke. Mor sagde, at Laura måtte gå med hende ud og holde lygten, mens hun nalkede konen. Laura tog sin kåbe på, og mor knappede den for hende. Så satte Laura hænderne i de røde vanter, der hang i en rød snor bag om hendes nakke, mens mor tændte lygten. Laura var stolt af at hjælpe mor at malke, så hun bar lygten meget omhyggeligt. Den sider var et blik med udhugget huller i, som lyset kunne skinne ud af. Da Laura gik bagefter mor over mod stallen, dansede lyspletterne fra lygten rundt om hende på sneen. Det var endnu ikke helt mørkt. Inden mellem træerne var det mørkt, men der lå et gråt lyske over sneen, og nogle få matte stjerner blinkede på himlen. De var ikke nær så varme og klare som de små lysstråler, der kom ud af lygten. Laura blev forbavset over at se Susi, den brune ko, stå hen ved ledet ind til folden om stallen. Mor blev lige så forbavset. Det var for tidligt på året at slippe Susi ud på græs i skoven. Den stod stadig sin bås i den ende af laden, der var stald. Men samtidig, når vejret var godt, lod far døren stå åben, så Susi kom, kunne komme ud i folden. Nu så mor og Laura den stå bag hegnet og vente på dem. Mor gik hen til livet og skubbede til det for at få det op, men hun kunne ikke få det ret meget op, for Susie stod i vejen. Hum da lidt, Susie, sagde mor og rakte ind over livet, der gav Susie et dask på ryggen. I det samme smuttede en af de små dansende lyspletter fra lygten ind mellem træmmerne i ledet, og Laura så en langhåret strid sort pels og to små skinnende øjne. Susie havde glat, korthåret, brunt skin. Susie havde store, blide øjne. – Laura, sagde mor, gå tilbage til huset. Laura vendte om og gik tilbage mod huset. Mor fulgte efter hende. Da de havde gået et lille stykke, greb mor hende med lygt og det hele og satte i løb. Hun løb lige ind i huset og smækkede døren i bag sig. Så sagde Laura, var det en bjørn, mor? – Ja, Laura, sagde mor, det var en bjørn. Laura bræst i gråd. Hun klyngede sig til mor og hulkede. Hvor tror du, den æder Susi? Nej, sagde mor, knudede ind ind til sig. Susi er i sikkerhed inde i stallen. Tænk bare på de store, tykke tømmerstok, den er bygget af. Og døren er tung og solid, lavet til at holde bjørnene ude. Nej, Laura, bjørnen kan ikke komme ind og æde Susi. Laura følte sig bedre tilpas. Men den kunne have gjort os for træet, ikke? spurgte hun den gjorde det ikke. Det er det vigtigste, sagde mor. Du var en stor pige, Laura, som øjeblikkeligt gjorde, hvad der blev sagt, uden at spørge hvorfor. Mor rystede endnu. Oven på forskrækkelsen, men pludselig kom hun til at le. Tænk bare, sagde hun. Jeg daskede til en bjørn. Så satte hun aftensmad på bordet til Laura og Mary. Far var stadig ikke kommet. Han kom ikke. Laura og Mary blev klædt af bad deres aftenbøn og puttede sig ned i rullesengen. Mor sad ved lampen og lappede en af fars skjorter. Huset virkede koldt og tomt og underligt uden far. Laura lå og lyttede til vinden, der peb rundt om huset og sukkede, som om hun var bange for at være alene i mørket og kulden. Mor blev færdig med skjorten. Laura så hende lægge den omhyggeligt sammen og langsomt glatte den ud med hånden. Og så gjorde hun noget, hun aldrig havde gjort før. Hun gik hen til døren og trak led snoren til klinken gennem det hul, der var lavet til den, så ingen kunne komme ind udefra, uden at hun lukkede op. Derefter gik hun hen og løftede den sovende Carrie op af den store seng. Da hun så, at Laura og Mary stadig var vågne, sagde hun: Sov nu, små piger, der er ikke noget i vejen. jeg her igen i morgen. Så satte hun sig i gyngestolen og sad der og gyngede ganske sagte frem og tilbage med lille søster Carrie i armene. Hun blev længere op for at vente på far, og Laura og Mary ville også holde sig vågen, til han kom. Men de faldt i søvn. Næste morgen var far der. Han havde sukkertøj med til Laura og Mary, og et nydeligt stykke kalliko til en kjole til hver af dem. Marys havde et porcelænsblåt mønster på hvid bund, og Lauras var mørkerødt med små gyldenbrune prikker. Mor fik også kalliko til en kjole, det var brunt med et hvidt mønster over det hele. De var alle sammen glade for, at far havde fået så mange penge for sin skin, at han havde råd til at give dem sådan nogle nydelige gaver. Der var sporet den store bjørn hele vejen rundt om laden og mærker af dens klør på væggene, men Susie og hestene stod trygt og godt inde i stallen. Hele den dag skinnede solen, sneen smeltede, og der løb små strømme ned fra istapper, der blev tyndere og tyndere. Da solen gik ned, var bjørnesporene kun nogle uformelige fordybninger i den våde sne. Efter aftensmaden tog far Laura og Mary på skødet og sagde, at han havde en ny historie at fortælle dem. Det var historien om far og bjørnen, der ikke ville flytte. Da jeg var på vej til byen i går med skeden, opdagede jeg, at det var meget tungt at gå i den bløde sne. Jeg var længe om turen, og der var kommet andre før mig for at sælge deres skin. Manden i butikken havde travlt, og jeg måtte vente, til han havde tid til at se på mine skin. Så skulle vi tænke om prisen på hvert enkelt skin, og jeg skulle vælge de ting, jeg ville have i bytte. Derfor var det næsten blevet solnedgang, før jeg kunne begive mig på hjemvejen. Jeg forsøgte at gå hurtigt til, men sneen var tung at gå i, og jeg var træt, så jeg var ikke noget ret langt, før det blev mørkt og jeg var alene i skoven uden min bøse. Jeg havde stadig over en mil at gå, så jeg skyndte mig så godt jeg kunne. Det blev mørkere og mørkere. Jeg ønskede, at jeg havde min bøse, for jeg vidste, at nogle af bjørnene var kommet ud af deres vinterhi. Jeg havde set deres spor, da jeg gik til byen om morgenen. Bjørnene er sultne og gnavende på den side af året. I ved nok, at de har sovet i deres hi hele vinteren uden at få noget at spise. Derfor er de slunkne i irritable, table, når de vågner. Jeg ønskede absolut ikke at møde nogen af dem. Jeg gik så hurtigt, jeg kunne i mørket. Hister her, da stjernen lidt. Det var stadig bælmørkt, hvor skoven var tæt. Men i lysningerne kunne jeg lige skimte lidt. Jeg kunne se at den snedækkede vej et lille stykke frem efter, og jeg kunne se den mørke skov hele vejen rundt om mig. Jeg var glad hver gang jeg kom til en lysning, hvor stjernerne gav mig en smule lys og hele tiden holdt jeg udkig efter bjørnene og lyttede, om jeg kunne høre noget bevæge sig i underskoven. Så kom jeg igen til en lysning, og der midt på stien så jeg en stor, sort bjørn. Den stod på bagbenene og så lige på mig. Jeg kunne se dens øjne skene. Jeg kunne se dens grise tryne. Jeg kunne se kløerne på dens ene lap i stjerneskæret. Hårene rejste sig på mit hoved. Jeg stansede med et ryg og blev stående bumstil. Bjørnen rørte sig ikke. Den stod bare og så på mig. Jeg var klar over, at det ikke nyttede noget at prøve på at gå udenom den. Den ville følge efter mig ind i den mørke skov, hvor den kunne se bedre end jeg. Jeg havde sandelig ikke lyst til at kæmpe med en sulten bjørn i mørket. Nej, hvor jeg ønskede, at jeg havde min bøse. Jeg skulle forbi bjørnen for at komme hjem, så til sidst sagde jeg til mig selv, at hvis jeg bare kunne skræmme den, ville den måske låne det væk, så jeg kunne slippe forbi. Og altså træk jeg vejret dybt, udstødte et vældigt brøl og løb hen imod den svingende med armene. Bjørnen flyttede sig ikke. Jeg skulle ikke have noget af at løbe helt hen til den, kan I tro. Jeg stansede i passende afstand og så på den, og den så på mig. Så udstødte jeg et nyt brøl. Den rokkede sig ikke af pletten. Jeg blev ved med at råbe og svinge med armene, men den rørte sig ikke. Det er alt det mindste, at jeg prøvede på at løbe min vej. Der var andre bjørne i skoven. Jeg kunne når som helst møde en af dem. Så jeg kunne lige så godt tage kampen op med den her, som med en af de andre. Desuden var jeg på vej hjem til mor og jeres små piger. Og jeg ville aldrig nå hjem, hvis jeg løb min vej hver gang, jeg så noget, jeg blev bange for i skoven. Der var ikke andet at gøre. Jeg så mig om og fandt mig en knibbel, en ordentlig tyk gren, der var knækket af træet under vægten af sneen en gang i vinter. Jeg greb den med begge hænder og forløs på bjørnen, løftede grenen så højt i vejret jeg kunne og knaldede den ned i hovedet på dyret. Men bjørnen rørte sig stadig ikke. For det var slet ikke nogen bjørn. Det var bare en stor, sort, afsviden træstup. Jeg var gået forbi den på vej til byen om morgenen og nu havde jeg troet, det var en bjørn, fordi jeg hele tiden havde tænkt på bjørnen og været bange for at møde en. Var det virkelig ikke en bjørn? spurgte Mary. Nej, Mary, det var det ikke. Det havde jeg råbt og skreget og danset rundt og fægtet med armen i håb om at skræmme en træstup. Vores var en rigtig bjørn, sagde Laura, men vi var ikke spurgt bange, for vi troede, det var Susie. Far sagde ikke noget. Han holdt hende bare tættere ind til sig. Uh, bjørnen kunne have et både mor og mig, sagde Laura, og puttede sig tættere ind til ham. Men mor gik lige hen til den og gav den et ordentligt knask, og den gjorde slet ikke noget. Hvorfor gjorde den os ikke noget? Jeg tror, den var alt for, bag, alt for, forbavset til at gøre noget, Laura, sagde mor. Nej, det sagde far. Jeg tror, den blev bange, da lyset fra lygten skinnede den i øjnene. Og da mor gik hen og gav den et klask, hvis den, uh, hun ikke var bange. Du var også modig, sagde Laura. Selvom det kun var en træstu, så troede du, det var en bjørn. Du ville have slået den i hovedet med din knebel, hvis den havde været en bjørn, ikke far? Jo, sagde far, det ville jeg. Jeg var jo nødt til det, forstår du. Så sagde mor, at det var sen tid. Hun hjalp Laura og Mary at blive klædt af og knap de røde flunelsen af og bagefter faldt de på knæ ved sengen og bad deres aftenbøn. Nu lægger jeg i søvnens favn, min trætte krop i Herrens navn, og hvis jeg dør, før det bliver dag, min sjæl i varetægt han tag. Mor kyssede dem begge to og stoppede tæpperne godt ned om dem. De lå lidt og så på mors glatte hår med midterskildningen og på hendes hænder, der syede så flittigt i lyset fra lampen. Nålen lavede små klikkende lyde mod fingerbøllet, og tråden gled med et lille svirp gennem det fine kaliko, far havde købt for sin skin. Laura så hen på far, der var ved at finde sine støvler ind hans hår og hans lange brune skæg var silkeblankt i lampelyset og farverne i hans tærnede trøje lyste muntert. Han fløjtede fornøjet mens han knæd løs på støvlerne og til sidst begyndte han at synge. Mønte og vedbend stod i blomst og munter sang fuglenes kor og solen stod op over bakkens top, da jeg lagde hende i jord. Det var en varm aften. Ilden var blevet til forkullede gløder på det åbne ildsted men far lagde ikke mere brænde på. Al vejen rundt om det lille hus kunne man høre sneen falde ned fra grenene med bløde bump, og fra tagskægget lød et ustandsligt dryp, dryp fra istaberne. Om kort tid ville træerne folde deres små bitte ny blade ud, rosenrøde og gule og lysegrøn mellem hinanden, og der ville være vilde blomster og fugle i skoven. Så ville der ikke mere være noget, der hed historie foran ilden om aftenen, men Laura og Mary ville løbe ud af lege hele dagen. For så var det forår. Og det var også slut på kapitel 6.